Her vises en hopskudsfinte. Formålet med hopskudsfinten er at få forsvarsspilleren til at hoppe op for at blokere skuddet. Når forsvarsspilleren er fanget i sit hop, kan man i stedet for at skyde, føre armen videre til dribling, helst inden man lander, og fortsætte i gennembrud på kanten af forsvarsspilleren. Angriberen skal tilpasse sit løb, så bolden modtages i den rette afstand til forsvarsspilleren, der i denne øvelse er passiv. Vælger man at bruge passiv forsvarsspillere, så sørg for at skifte ofte. Man kan også vælge at bruge kegler. Det er vigtigt at øve hopskudsfinten, så spilleren lærer at gå på begge sider af forsvarsspilleren. Det vil skabe mere tvivl hos forsvarsspilleren, og hvis forsvarsspilleren ikke lægger en ordentlig parade, skal spilleren huske at skyde. Her vises, når hopskudsfinten bruges til at gå på den anden side af forsvarsspilleren.